Hej og velkommen til min Digitalk. I det her semester der har jeg undersøgt, hvordan man kan bruge sneglemodellen i biologiundervisningen. Særligt til at styrke eleverne som fagordsbrugere, men også til at motivere dem til faglig læsning og skrivning. Og her vil jeg gerne fortælle lidt om, hvordan det gik. Det var lidt en udfordring til at starte med, i og med at i Panama, hvor jeg foretog undersøgelsen og foretog undervisningen, var der stadig rigtig mange restriktioner forbundet med covid-19. Og det gjorde også, at al undervisning forløbet var bestemt fra skolens side af. Det skulle være på en WhatsApp-gruppechat, uden brug af video, lyd, talebeskeder eller billede af eleverne eller lærer. Så det begrænsede ret meget. Og så kan man tænke, uha, jamen, snegleundervisning, som er sanse og en erfaringsbaseret læring. Hvordan gør man lige det over WhatsApp? Og det var også noget, jeg tænkte en del over. Og selvfølgelig, for at det kunne lykkes, var der en hel del medbestemmelse og selvstændigt arbejde fra elevernes side af. Det gik overraskende godt. Der var gode resultater. Alle eleverne forbedrede deres forståelse af fagord og udtryk, og de lærte ordene så godt, at det blev en del af deres daglige tale. Der er selvfølgelig aspekter af undervisningen, der kan forbedres en hel del. Særligt den erfarings- eksperimenterende del af processen, af den fase, den kunne der forbedres lidt på. Problemet er, at når alle elever sidder i hver deres hus under hver deres omstændigheder, så er det svært at sikre, at der er et fair grundlag for alle, at alle har de samme muligheder for at danne sig erfaringer. Det kan man bedre i et klasselokale eller et laboratorie, hvor man kan give dem de ting, de værktøjer, de dele, som der skal bruges for at foretage deres eksperimenter og deres undersøgelser. Men når man ikke har mulighed for at give eleverne en papayafrugt eller et træ, eller hvad det nu end er, de skal bruge til deres undersøgelser, så må man arbejde lidt med, hvad de nu hver især har. Og det gør så også, at deres resultater bliver forskellige. Og i den forbindelse blev jeg også nødt til at ændre lidt i modellen, i rækkefølgen af, hvordan man gjorde det, fordi de blev nødt til at kunne spare med hinanden, eleverne, og lære lidt af hinandens erfaringer, fordi ikke alle havde mulighed for at gøre sig de samme undersøgelser. Og for nogle elever, hvis ikke de havde haft en mulighed for at svare med deres klassekammerater og lære fra de andres, så ville de ikke have lært nok til, at forløbet ville have givet mening. Så på de punkter er der nogle ting, der kunne forbedres, og selvfølgelig ville sneglemodellen højst sandsynligt fungerer meget bedre, hvis jeg rent fysisk kunne være sammen med eleverne. At de rent fysisk kunne komme ud på oplevelser samlet som klasse. Komme ud på en farm. Vi havde på papayatræer og på den måde opleve det. Men det var ikke muligt, så vi gjorde det så godt vi kunne. Og der var egentlig rimelig gode resultater, som jeg også viser i rapporten.